Die wissen mein Main Sixpack. Opo. Eis kommen ein mit viel Scopo. Ey. Opo. Ola, abgeben nur dicke Glupo. Ey. Opo. Denn der Drip kennt ihn einige Trupo. Ey. Opo. Die wir hate vor den Mann mit der Oko. Hej og velkommen til den her video. I dag der skal I lære en lille dans til sangen Er du dum eller hvad med Ice Kid. Og det er bare en lille sektion på 20 sekunder. Så siger jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4. Så vi går højre, venstre, ind, ud. Tilbage for at sige 5, 6. Så vi drejer rundt med hoften fra venstre til højre og holder fingrene ved hofterne. Tak. Så siger den venstre, højre, så venstre tilbage, højre frem, mens arme siger ud, ind, nej, ind, ud, ja. Så siger 5, 6, ind, ud. Ja. Så siger jeg 5, 6, hop, ud. Vi tager den forfra. Så siger og ud, ud, ind, og op. Kig, og 5, 6, 7, og så siger den 8, og så siger den, mens vi banker vores højre arm ned mod hoften, kører vores højre ben ud. Så siger 8 og 1, 2. Så siger den, vi tager vores knæ ud til højre. Ja. Så vi har sagt 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4. På 5, 6 går vi med venstre. Højre arm ud, venstre arm ud. Tag lige fra toppen, så den siger ud, ud, ind, ud, kig. Og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4. Og på 5, 6. Og på 7, 8 går vi tilbage på højre. 7, 8. Fra toppen af, så siger 1 og 2 og 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8, siger den. Ja, så vi kigger på og 8. Lidt hurtigere. 5, 6, 7. 8, 1 og 2 og 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Ja, mega godt. Vi tager den herfra, hvor den siger og 8. Herfra bøjer vi højre ben. Bøj højre og læn kroppen med til højre, mens vi kigger til venstre. 1, og så den anden side 2, som siger 1, 2. Herfra der krydser vi armene, ja, siger frem venstre og ud igen. Så vi går faktisk bare på vores venstre ben. Gå, ja. Så vi har sagt og 8, så siger den og 1. 2, 3, 4, og så kommer vi frem på højre, på 5, så siger den 6, 7 og 8. Ja, og det vi gør her, det er, at vi har ned her i plié. På 6 kører vi ud med knæet, på 7 sparker vi med benene, mens armene også kommer ud, 7 og 8. Drej vi hovedet fra venstre til højre. Eller
venstre til liv. Ja. Så vi har sagt 7 og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7 og 8. Ja. Herfra siger den ned af jer selv, mens I tripper på benene og laver body roll. Så her skal I bare bruge hele jeres krop. Så vi har sagt og 8, siger den. 1, 2, mens I kører arme ned, ned. Så siger den højre, venstre, højre. Og den er hurtig, så den har sagt, I har sagt 1, 2, 3 og 4. Ja. Og der må I gerne bruge hele jeres krop, så det ikke bare er ud til siderne, men en slags, I bruger jeres, hvad hedder det, mave og brystkasse. Så man siger, og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3 og 4. Ja. Herfra, der går vi tilbage på højre. Tilbage, mens vi krydser. Og igen lidt tilbage, så vi bliver bare lidt stående. Men der sker bare noget, vi løfter. Løfter højre fod. Ja. Så vi har sagt 3 og 4, 5, 6, på 7, 8. Der kører vi vores venstre. Nu har vi vægt på venstre ben. Her, mens vores højre arm kører rundt, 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 bagud, bagud, mens vores venstre ben siger udad, udad, udad. Ja, så vi har sagt højre, venstre, højre, for at sige tilbage, tilbage, udad, udad, mens vi løfter nu. Op. Og det er godt at få højre ben så højt op, så vi står og kigger til venstre. Ja. Lidt hurtigere fra. Og 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Og 1, 2, 3 og 4 og 5, 6, 7. 8 og 1. Ja. Først så tager vi den lige langsomt, så tager vi den mellemtempo, og så hurtigt. Godt, så den siger 1 og 2 og 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 og til 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3 og 4 og 5, 6, 7, 8 og 1. Yeah! Lidt hurtigere. 5, 6, 7, 8, 1 og 2 og 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3 og 4 og 5, 6, 7, 8 og 1. Tempo, 5, 6, 7, 8, 1. 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3, 4 og 5, 6, 7 og 8 og 1, 2, 3 og 4 og 5, 6, 7, 8 og 1. De vil se mig med en six pack. Ro på. Ice kommer ind med fed sko på. Ay, ay. Ro på. Uller op gennem noget de kan glo på. Ay, ay. Ro på. Denne drip kan din øjne ikke tro på. Ay, ay. Ro på. De vil hate på den mand, men det er ok. Ay, ay. Er du dum eller hvad?
tak fordi I så med, og tak fordi I deltog i den her tutorial. Husk at følge os på de diverse sociale medier, hvor I kan få mere info omkring, hvornår vi poster dansevideoer. Følg os på vores YouTube-kanal for at få de her dansetutorials. De bliver kun postet her på YouTube. Og følg os på vores Instagram for at få billeder og info og så videre og konkurrencer, fremtidige konkurrencer. Og så følg os lige på TikTok. Ikke fordi jeg er der. Jeg glæder mig til at se jeres version af den her Er du dum eller hvad? Og send os jeres video på vores Instagram, og så vil vi give jer gratis feedback. Hej hej!